fjols. Der gik et par dage, før jeg fik lysten tilbage. Så jeg tænkte, nu skal hende der Kate fandme have. Jeg fandt hendes pris, hun var en ren dyrket gris. Og den stod på side 9 i den blå avis. Jeg ringede op og gik vist lidt amok. Stakkels Kate, hun fik et chok. For jeg synes det var på tide, at Kate, hun fik at vide, at vores date, den var et flop. Kate, hun var strid, hun sagde: tag og skrid, for du spilder sgu min tid. For jeg har fundet mig en fyr, en rigtig dejlig tyr. Og nu er jeg gravid. Så lagde hun på, imens mit hjerte gik i stå. Der var mere, jeg skulle have sagt, som jeg ikke kunne nå. Jeg fik intet svar, men blev blot holdt for nar. Og Kate, den kække gris, hun var knap så rar. Ved du hvad hun sagde? Hun sagde: tag bukserne af. Jeg smilede skævt og tænkte, chancen, den må jeg tage. Pludselig var jeg solgt, stod på gaden i bare røv og dolk, og var bestemt ikke stolt af at være et kæmpe fjols. Jeg rejste en tid, det kunne ikke blive ved. Jeg skulle prøve noget nyt. Så tog jeg til Tibet med piger, var det sket. For piger, det er ydt. Der gik en masse år uden nogen damelov, og hvad der ellers hører til. Og når jeg går i seng, så tænker jeg på mænd, det er der meget mere ved. Og drømmer om den dag, cirka 10 år tilbage, hvor jeg stod ude på gaden med bukserne af. Temmelig naiv, med en sjov og så stiv, fik jeg ændret mit liv med de ord.